Så det første vi skal gøre, det er, at vi skal finde den implicite løsning til modellen, som kan bestemmes ved hjælp af kædereglen og separation af de variable. Så det første vi får at vide, det er, at vi får givet to funktioner, afledte funktioner. Vi får givet f dt er lige med minus alfa gange g, og vi får givet dg dt, som er lige med minus beta gange f. Og de her funktioner kan vi så gå ind ved hjælp af separation af de variable og kædereglen. Så vi bruger kædereglen. Det her det er en metode, skal de nævnes, men vi kan gå ind, og så kan vi sige, at df dt er det samme som df dg gange dg dt. Så har vi brugt en metode af kædereglen til at finde frem til det her. Nu kan vi så indsætte de værdier, vi kender. Vi ved allerede, hvad df dt er, og vi ved, hvad dg dt er. Så vi ved, at df dt er det samme som minus alfa og gange g er lige med df dg gange minus beta gange f. Så med det ud af vejen er det her, hvor vi går ind og laver separation af de variable. Så går vi ind, og så rykker vi det her over på denne. Omvendt. Vi dividerer ledet herover over på den her side. Så der er vi ender med at få df dg er lige med minus alfa gange g divideret med minus beta gange f. Det der, så der vi har en isoleret df dg. Det kommer lidt senere hen. Så nu skal vi lave separation af de variabler. Og det vi egentlig gør, det er, at vi tager og siger f ganget på den form, vi havde lige før, på begge sider. Så der vi ender med at få f df dg er lige med minus alfa gange g minus beta. Ja. Herfra der bruger vi så en metode, meget hæftigt på metoden her, hvor der er, at vi vil gange dg på begge sider. Så vi ender med at separere variablerne. Så vi ender med at få f differentieret ved hjælp af f i hensyn til f er det samme som minus alfa gange g minus beta dg. Så herfra så skal vi integrere. Så vi integrerer alt det her. Og med hensyn til det nu skal være hensyn til, så vi siger, at f integreret med hensyn til df, og så siger vi, at minus alfa gange g minus beta integreret ved hjælp af dg. Og det vi ender med at få ud af det er en halv f i anden er det samme som herovre der har vi også brugt en regel, hvor vi siger, at minus alfa divideret med minus beta er en konstant til g. Så derfor flytter vi det ud, fordi det er ganget på. Og minus går ud,
Så derfor får vi bare, og det kan vi egentlig bare erstatte med gamma. Så vi siger gamma herude, gamma gange en halv gange g i anden, og så husker vi at plusse en konstant på. Meget vigtigt, det glemmer man tit. Og så har vi egentlig gjort den første opgave. Vi har lavet en implicit løsning. Det næste vi skal gøre, det er at vi skal bruge både start- og slutbetingelserne for Waterloo-kampen til at bestemme værdien af forholdet gamma, som vi har sat ind her, og konstanten k. Ja. Så vi ved, at Frankrig herovre, der er i Frankrig, startede med at have 73.000 soldater. Og vi ved, at Great Britain starter ud med at have 118.000 soldater. Derfor ved vi så, at vi ved, hvor mange de taber. Så det er minuser, vi tager tallene, og så sætter vi det i en sekundær ligning, fordi vi skal have 2 ligninger med 2 ubekendte. Så vi siger en halv gange 32.000 i anden minus gamma gange en halv gange 94.000 i anden plus k. Og derfra bruger vi så KES-værktøj til at isolere, hvad gamma og vores konstant k er. Og så får vi, at gamma er det samme som 0,85. Og vi får, at konstanten k er det samme som minus 3,22 gange 10 opløftet i 9. Og det er egentlig opgave 2. Så opgave 3, det er, at vi går ind, og så skal vi lave et faseplot af det. Og for at lave et faseplot, som egentlig bare er en funktion, så går vi ind og indsætter de gamma-værdier og konstantværdier, vi har fået fra opgave 2. Så der vi ender med at få, og selvfølgelig erstatter f og g til at være x og y henholdsvis. Så vi får en halv gange x i anden er lige med 0,85 gange en halv gange y i anden, og så er det minus 3,22 gange 10 opløftet i 9. Det plotter vi så herfra ind i vores GeoGebra, og derfra ender vi så med at få det her, hvor der vi indtegner vores startværdi og slutningen af kampen. Så ud fra den kurve, vi kan se, der danner os, så giver det nok meget god mening, at Frankrig stoppede, når det var de stoppede, med den tendens, vi kan se med, at der hvor kurven rammer først, det er den side, der vinder. Og det var i hvert fald ikke Frankrig, der var ved at vinde. Ja. Så det var nok meget godt, de stoppede, når de stoppede. Så der var man mindsket, hvor mange soldater man tabte. Så det sidste, vi skal gøre, det er, at vi skal diskutere, hvad værdien af gamma egentlig betyder. Og værdien af gamma er egentlig forholdet mellem alfa og beta. Så det går ind og kigger på, det hele kommer ned på, om gamma er større eller mindre end 1. Altså om det er alfa eller beta, der er stærkest. Og vi kan se, at siden det kommer ned på 0,85, så er det beta, der er størst. Og det vil så betyde, at det er egentlig franskmændene, der har den bedst trænede her.
Så de kan dræbe flest. Hvilket er rigtig nice. Men hvorfor tabte de så? Hvis det var dem, der egentlig kunne smadre røv bedst. Det er jo så der, hvor vi går ind og siger, at det kan også være, at det ikke kun er derfor, at det er den, der trænede bedst, men det er også dem, der kunne have flest, folk at skyde på. Siden at England var på 118.000 soldater, og de var kun på 74. Men det der afgørelsesslaget var egentlig, at franskmændene kun havde 74.000 soldater. Så det var mængden af hæren, der afgjorde, at de ikke vandt. Så ja. Og det er det.